Du skal ikke putte den op i min numse i hvert fald. Hvad? Hvem kommer næste? Jeg ved ikke helt, om jeg tør at filme i dag. Vil du forklare, hvad vi skal lave i dag? Yes. Okay. Oh, nej. Det er bare dit ansigt, der får mig til at grine. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg og min far skal svare på jeres dilemmaer i dag. Jeg har inde på min Facebook... Okay. Okay. Hvad lavede du? Nå, du skulle lige se, om du så godt ud. Ja, okay. Okay. Jeg har inde på min Facebook, som I forresten kan følge nede i beskrivelsen. Derinde har jeg smidt en status op, hvor jeg har spurgt efter jeres dilemmaer. Og I er så kommet med en god chat, må jeg sige. Dem vil vi så svare på i dag. Er du klar, far? Yes! Åh, for satan, vi skal afstille dig så. Nå, corona. Jo, yeah. Så jeg går herover. Jamen, hej, derovre. Hej, hej. Okay, vi må ikke pille. Hvornår har jeg nogensinde pillet med dig? Jeg kan ikke fatte, at vi har sagt, at vi vil svare på mit dilemma. Kan vi overhovedet finde ud af det? Jamen, det finder vi ud af. Den første er fra Nikolaj Christensen. Hej, Christensen. Nej, bare Christensen. Christensen. Jeg har det største dilemma. Ved du, hvad dilemma betyder? Ja, jeg har masser af dilemma. Min prutter lugter af død. Mor, han lugter! Hvis din prutter lugter rigtig meget, ja. Hvad skal man gøre for at fikse det? Du skal bare løbe helt væk! Den næste er fra Anita Holgaard, det er min svigermor. Holgaard? Det ser du faktisk rigtig godt. Ja, ja. Ja, er det en gård? En gård? Nej, det er min svigermor. Åh! Jeg har en svigersøn, der ikke bryder sig om stikflæsk. Hvad gør jeg? Kan jeg vide, hvem den svigersøn er? Stikflæsk? What the hell? What the hell? Det er den danske nationalret. Okay. Ja. Og problemet er, jeg er hendes svigersøn, og hun synes, det er mærkeligt. God help you! Jeg kan ikke lide stegt flæsk i persillesauce. Okay, du er svigerfar. Nej, jeg er ikke svigerfar til Anita. Jeg er Anitas svigersøn. Så hvad er hen til? Hun er min svigermor. Det siger sig selv, når jeg siger, at jeg er svigersøn. Så sviger... Du sviger? Nej, jeg sviger ikke. Jeg er svigersøn. Hun er min svigermor. Hvordan kan det passe? Fordi... Okay, du skal til mig. Jeg er kærester med Emma. Emmas mor... Hvordan kan du være kærester med Emma? Det ved jeg heller ikke. Hun kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan lide stegt flæsk i persillesauce. Synes du, det er mærkeligt? Nej, fordi vi har alle sammen vores mad. Ja, det er også det, jeg prøver at sige, men det er åbenbart ikke nok. Og du skal ikke blande. Er det forstået? Det er bare for sjov. Ja, det... Den næste er fra Anders Reiberg Christensen. Reiberg? Er det ikke tæt på mig Silkeborg? Det er ikke en by, det er et efternavn. Nå, okay. Jeg har en lillebror, der larmer hele tiden. Hvad gør jeg? Ja, tæsk ham. Tæsk ham. Altså, jeg vil godt nok sige, gå til din mor og snak om... Nej, Christian. Nix. Du skal bare låse døren. Tæsk ham. Find en stol. Hammer. Sav. Bare alt, du kan. Jeg skal nok hjælpe dig. Videre til næste spørgsmål. Du skal ikke snakke med din mor. Det hjælper ikke en ski. Christian Nielsen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive til det her. Hvad gør jeg? Du kan bare lade noget hop. Nikolaj Valds Jacobsen. Kan ikke lave kickflip. Hvad gør jeg? Hvad er kickflip, far? Det er, når du kick. Altså flip. Gør det? Hvad er kickflip? Okay. Han siger til mig. Kom her, Christian. Anders Marquardt har for mange damer at vælge mellem. Hvad gør jeg? Har du min telefonnummer? Vil du tage damerne fra ham? Alt. Jeg har ingenting. Hvad med din kone? Hvad så med hende? Victor Mark Skovsgaard. Mit marsvin ligger helt stille. Hvad gør jeg? Så spark ham. Bare tage en pind og prik til ham. Brug nu benzin. Benzin? Jo. Nu kommer du heller ikke selv, hvis du bruger en tændstik. Kasper Edvard vs. Louis. Du skal ikke grine, det her er en af mine bedste venner. Nå, okay. Glædelig jul. Jeg er afhængig af lolly. Men lolly. Ikke lollipop. No. Lol. Og onions. Nej, ikke løg. What? Lol. Okay, jeg skal nok lige forklare, hvad det er. Det gør det lidt nemmere. Lol er League of Legends. Okay. Elsker og hader spillet, men jeg kan ikke stoppe. Hjælp mig. Så lad være. Det er altså simpelt. Men igen, det er ikke simpelt, fordi jeg har samme problem. Der er nogle spil, jeg hader det, men jeg kan ikke... Lad være med at spille det. Så du kunne egentlig også godt hjælpe mig lidt. Vi er i samme dilemma. Hvis jeg tager din PC igen, 14 dage, men så kan jeg jo ikke se porno.
Nå, okay. Ja, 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 ja. Men jeg kan sige Polo. Åh! Oh, Oliver Krohmann. Polo! Sorry. Your face. Svar! Må jeg lige have lov at få luft? Yeah. Ja, vent lige, Christian. Jeg ved det godt. Oliver Krohmann Poulsen. Krohmann på Polen. Krohmann Poulsen. Alleluja. Jeg er dybt forelsket. For mig? Og dig? For dig? Nå, ikke for mig. Hvis nogen er også dig. Nå, okay. Men lige mod. Poulsen. Sebastian Andersen. Det er fordi, den er corona-gøsten. Jeg bliver skørt nå. Har du corona? Ja. Lidt. Hvad fanden laver jeg så her? Ej, lad være, gå væk! Ja, det er bare let. Det er bare let? Er det ikke min søn, Christian? Jo, men... Du er min søn. Men det gør ikke... Jeg er skuffet. Jeg er bare fandme skuffet. Vil du videre? Nej. Nå. Jamen, farvel. Nå, du vil gerne tilbage? Ja, jeg er tilbage. Fordi døren den er lukket. Sebastian Andersen, jeg er forelsket i en pige fra klassen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal fortælle hende det. Så tager dig sammen for helvede. Det er dig, der skal bestemme på. Der er bare den. Du... Den næste er... Det går jeg. Det går jeg mange gange. Undskyld. Det går jeg selvom du er gift? Ja. Vi skal videre. Det er hende, du skal bo sammen med i 70 år. Prøv at tænke på det. 70 år! Samme mennesker hele dit år! Mathias, Claus Holm. Hvad siger de okay, Mathias, Claus Holm Madsen. Jeg har en lillebror, der hele tiden om morgenen, når jeg sover, så kommer han ind og vil bruge PlayStation, mens jeg sover. Og så vågner jeg, fordi han larmer. Hvad gør jeg? Ja, det er nemt. Du skal bare finde en sten, eller bare slå ham. Men du skal bare oplægge. Du skal bare slå ham. Men... Slå ham, hvad? Moren? Ja, ski med mor. Har du noget tape? Sådan her. Det er den første ting, du skal lave. Og så slå ham! Men hvad? Moren? Ja, hvis moren kommer ind og sagde, du skal bare gå sådan her. Det var ikke mig. Det var ham! Han tapede sig selv fast til væggen. Ja. Hvordan ville han forklare det? Ja, han gik sådan der, så han er fandme skør. Og du skal være sådan her. Sådan, ikke ligesom Christian. Åh, oh, tak! Nej, ikke ligesom sådan her. Jeg bestemmer! Den næste er fra Emilie Andersen. Hende vi faktisk har på besøg. Åh, oh, nej, ikke hende. Hvor satan. Ej, det er hun altså ikke. But she's nice. Jeg tror, en af mine kollegaer har et crush på mig. Hun er en kvinde, og jeg er ikke helt sikker på min seksualitet endnu. Hvad kan vi gøre for at hjælpe? Hvad er problem og på noget nyt? Ja, Saxen. Ja? Yeah. Den næste er fra Emma Holgaard, min kæreste. Nej! Min kæreste giver mig aldrig blomster, selvom jeg er verdens bedste kæreste. Fordi det koster penge. Det er nemlig det. Ja. Det koster penge. Men hvis du var mig, Christian. Ja. Hvis du var mig. Ja. Me. Jeg køber noget plastikblomster. Den næste er fra Kåre Olsen. Min fisk har lært at svømme rygsvømning. Rygsvømning. Ja. Hvordan er det et problem? Wow! Hvad skal jeg se? Boller for god bær? Ja, boller for god bær. For godt bær. Og den næste er fra Jakob Vandhammer. Hvad delen skal jeg stille op, hvis min... Undskyld. Hvad? Undskyld, jeg griner. Men den er vandhakker. Vandhakker? Nej, jeg tror det er Vandhammer. Jeg er virkelig ked af det. Det er ikke hammer fedt. Nej, det er ikke Jakob hammer fedt. Men jeg kysser dig om lidt. Nej, hans spørgsmål er, hvad dalen skal jeg stille op, hvis min guldkarve ikke vil fjerne sig fra min seng? Okay, jeg er garanteret rigtig dum lige nu, men jeg ved ikke, hvad en guldkarve er. Der er en eller anden, der ikke vil flytte sig fra hans seng. Du spørger, Christian. Undskyld. Venus! Er det hans kone? Det kunne godt være. Ja. Hvad så med hende? Er det en dog? Nej, det er nok ikke en hund, han er kæreste med, det håber jeg. Nej, jeg tænker en dog. Nå, en dukke? Ja, en dukke. Men hvad er det, vi snakker om, Christian? Det ved jeg ikke. Ja, come on, Tom. Come on. Fortæl mig. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, hvad er det, Christian? Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, jeg spørger dig. Det er spørger mig. Fortæl mig, eller hvad? Det var dig. Det var ham der. Han spørger mig. Så spørg ham, hvad er det? Jamen, så... Du skal ikke sige til mig, at det var sådan. Kan vi ikke hoppe videre til det næste? Ja, jo, hold kæft, jeg bliver... Stine Rasmussen, og det er det sidste spørgsmål nu. Jeg har et
lille dilemma. Det handler om en lille rom. Hun har et lille dilemma. Mig og min forlovede står uden rigtigt sted at bo lige nu. Jeg har ingen plads. Jeg har ikke. Du skal ikke spørge mig. Du kan spørge ham. Hvorfor mig? Ja, fordi... fordi... vi diskuterer... Vi... For fuck's sake. Gjorde jeg det igen? Ja. Det er fandme... Hvis jeg dør i morgen, Chris, ja. Jeg lover dig. Jeg sparer dig. Vi diskuterer rigtig meget på grund af, du ved, at de ikke kan finde et sted at bo. Okay, hvad er det som er tal eller campingvogn? Hvad fanden? Jamen, tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber virkelig, I nød den her video. I må meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så vil der komme flere episoder af det her. I kan følge mine sociale medier. De står her i outroen og nede i beskrivelsen. Ellers så ses vi selvfølgelig bare igen i den næste video. Har du noget, du gerne vil sige? Kan jeg hygge jer? Oh, love!